I've spotted the target. Bomb doors open. 엉뚱하게 표적이 된 한 초등학교. It's not the target. Abort, abort, abort. You're flying towards the wrong target. Oh my god. 이 충격적인 이야기는 실화입니다. 시골 마을에 결혼식이 있던 날. 끔찍한 장면을 목격한 헨리. 그날 이후 하늘을 두려워하며 실어증에 걸려버렸죠. Ja, vi kan ikke gå nogen steder. Men det værste, det er det med stemmen. Hvad var det, du så derude? Hvad så du? Var det dem inde i bilen, du så? Ja, jeg forstår ikke en pind. Så sig dog, hvor pokker noget, Henry! Hvert mandfolk og ikke sådan en slatten lille skvat! Kan du sige noget nu? Hvad? Ja, det virker måske lidt hårdt, men nogle gange så er det bedste at få sig en ordentlig forskrækkelse. 차량을 폭격한 건 영국군이었는데요. Gentlemen, you're 977, right? Yes, sir. According to their report, they hit a German staff vehicle north of Hobro. Yes, sir. It wasn't a staff vehicle, it was a taxi with a wedding party. A driver and 3 young women. We urge all pilots to be more thorough next time. 2차 세계대전 당시 덴마크는 독일이 점령하고 있었고 Hvad er det? Bare lidt. Jeg kan ikke hjælpe dig. De slår mig ihjel. Jeg vil tage ind på Sjælhuset. Skal der sidde den lorteuniform? Hvorfor bor vi sammen med skadedyr? Det der. Det er ikke den søn, du fødte. Den søn, du fødte, han har ikke mere. Hvor blev han af? Han er blevet et hipposvin. En forræder. 나치에 합류한 사람들은 독립군을 억압하고 있었습니다. Svend Nielsen! Nej, det er ikke mig. Vis mig dit ID. Det er ikke mig. Lad mig se dit ID. Det er ikke mig. Det ser da fint ud. Verdammt. Eva! Papa, das ist Eva aus meiner Klasse! Jeg tror det var. Det var sgu da en stikker. Han vidste for meget. Vidste han for meget, hvad, mor? Var det, fordi han vidste for meget? 독립군들이 잡혀가는 곳은 게슈타포 본부 세루스. Men du skal nok få tungen på glid. Det gør I alle sammen. På hvilken adresse afholder I sædvanligvis jeres møder? Jeg ved ikke. Klar. Hvad er kommandovejen mellem SOE og Frihedsrådet? Din tid er forbi. Din forbandede forræder. Jeg er klar! Det var aftalen! Hvor mange er vi? 40. Forhåbentlig bliver vi snart overført til vest. Nej. Vi er deres bombeskjold. Bliver angrebet. At Royal Air Force skulle bombe. Ja. Så vi kan ofres. Og nu sidder de selv spærret inde heroppe. Ja. Det er lidt mærkeligt. 영국군은 도시 중심에 있는 이곳에 폭격을 준비하고 있었죠. The target is the Gestapo headquarters of Copenhagen. The Shell House. The Gestapo is dangerously close to eradicating the Danish resistance. That's why the leaders have been begging us for several months now to perform this attack, even if it means the death of our comrade. We need to do this, to sacrifice the few in order to save the many. 한편 Det er nu værst, når han kommer til store pladser, hvor der er meget himmel. Han får det så fint her. Godmorgen, Rimor. Har du sovet godt? Skat. Du får det så godt her. Så ses vi om en måned, skat. 헨리는 도시에 있는 이모 집에서 지내게 되는데 Eva så altså også en dø. Du skudt midt igennem hovedet. Men du kan godt snakke. Ikke også, Eva? Bare sig et eller andet. Det gør ikke noget. Det er sikkert bare en klump i halsen. Nu skal du se, Henry. Nu bliver det nok lidt svært. Ja. For nu kommer der en meget bred vej. Men så gør vi bare sådan her. Nu tager vi tørresnoren om maven, og den hiver jeg i, og så følger du bare med. Ja. Kom så! Eva, skub! Jeg skubber. Kom nu, Henry. Kom
du kan godt. Du klarede den. Ja, du klarede den. Og i morgen, så kan du helt sikkert uden snor. 그들과 함께 지낼수록 헨리는 점점 웃음을 찾아갑니다. Havde høster Therese bare, at vi skulle tage blyanten. Og så gjorde vi det jo selvfølgelig. Og så lå den dernede på gulvet, og så skulle vi samle den op igen. Se, det tog måske 3 sekunder. 3 sekunder, hvor I ikke så op på mig, fordi I skulle se ned på blyanten. Fordi Guds timer og minutter og sekunder er helt anderledes end vores, så er en dag for Gud det samme som måske 100 år. Så hvis man lige kigger væk i 1-2 sekunder, så er han her ikke. Jeg tænker jo, hvis vi er meget uheldige, så tager Gud en middagssøvn lige nu. Eller mens vi findes, og det er måske 100 år. Hov, hvad var det? Var det et smil? Så man kan altså godt smile. 아이들 앞에선 한없이 따뜻한 모습만 보였지만 Hvad er det, I laver? Gå væk fra den dør. Søster Teresa, prøv hjemme, vil gerne tale med dem. Siger du pisker dig selv? I er jo ikke jesuiter i det 15. århundrede. I er Sankt Josef-søstrene. Jeg leder efter Gud. Teresa, Gud er alle steder. Det kan da ikke være. Med alt det, der sker, er jøderne så ikke mennesker. Teresa, Gud er både i dig og i dem, der lider. 매일 괴로움을 삼키고 있었던 테레사. Nej, lad være med at kigge. Hey, du, lad være. Kan jeg hjælpe med noget? Du er jo djævlen. Hvis ikke du finder Gud, brænder du op. 우연히 테레사와 마주친 프레데릭은 Forleden. De sagde noget, og desuden så er det alligevel for sent. Hvad for sent? Krigen er slut. Jeg er dødsdømt. Jeg er jo djævlen selv. Kys mig. Hvis jeg kysser en som dem, så vil Gud straffe mig for det, og så ved jeg, at den findes. Nej. Lyner slå ikke ned i mig. Gud findes ikke. 도발적인 행동에 당황한 그는 다시 그녀를 찾아갑니다. Søster! Lær mig at bede. Hvis de ville kysse djævlen, skulle det være her. 속임수를 써서 믿음을 심어준 테레사. Undskyld, jeg er et svin. Jeg hedder Frederik. Teresa. Hvor fanden er Frederik? Jeg har ikke set ham i 2 dage. Når befrielsen kommer, er du dødsdømt. Farvel, min dreng. 프레데릭이 떠나기로 결심한 날. 영국군이 도시로 향하는데요. Har du fundet Gud? Eller foretrækker du dit libusvin? Jeg har talt med priorinden. I dag er din sidste dag her på skolen. Det du har gjort er afskyeligt. Jeg kan ikke. Jo, du kan. Jeg er ikke sulten. Men du bliver sulten lige om lidt. Nu spiser du op! Afsted med dig, så venter grøden på dig, når du kommer hjem. Så får du kold grød, unge dame. Daisy. Time. Estimate to target. 7 minutes. Dividing into 3 groups. From now on, radio silence. Ouvrir le panier. Eva, kom lige herned. Har du ikke fået morgenmad? 1층으로 내려간 에바와 헨리가 빵을 먹던 그때
tail! Come on. Get up. Come on. 전투기는 하필 학교로 추락하고 Stille og roligt. Gå stille og roligt. 뒤따르던 비행기들은 그 사실을 모른 채 학교를 폭격해버립니다. I spotted the target. Bomb doors open. Damn, it's not the target. Abort. Ned, kalderen. Kom. What are the others doing? Oh my god! What's that smoke? What's going on out there? Is that wave 2? Damn it, they're bombing the wrong target. Where's wave 3? They're coming in from the west. They're flying towards the wrong target. Hvad sker der? 처참하게 변한 학교에 도착한 부모들은 Gå ind og vent inde i salen. 공포에 질려 아이들을 찾기 시작하고 Venner, vi skal blive her. Bliv her. Jeg finder dem begge to. Kom med ind i talersalen. Hvis vi bliver siddende her, så får vi beskeder deroverfra. 무너진 지하실 아래 생존자가 있었지만 물이 차오르고 있었죠. Greta, Rigmor er ikke der. Hvor er du henne, Rigmor? Ser du noget? Ser du noget? Men jeg kan mærke, der kommer vand op på maven. Hey, hjælp! Der er nogen hernede! Der er nogen hernede! Hjælp! Hallo! Vi har fundet en! Over på teateret og vent der. Jeg har brug for en, der kan beskrive hver af pigerne, vi får ud. Og så skriv det ned. Og så løbe over på teater med sedlen og give det til damen inde i teateret, så hun kan fortælle forældrene, hvem det er, vi har fået ud. Hvad med den der? Kan du skrive på den her? Hvis de kan snakke, så spørger du, hvad de hedder, og skriver det ned. Bagefter over med sedlen. Hvad hedder du? Jenny, Hvor gammel er du? 7. 막중한 책임감 때문에 말문이 트인 헨리. Gule strømper, blå... Højere. Under gule strømper, blå kjole. Kom nu! Hør du det, Rigmor? Kan du høre det? Der kommer nogen. Der kommer nogen efter os. Det stiger. Kan du stadig mærke det under dig? Det er næsten helt op i munden nu. Så jeg går noget jern gennem min hage og løfter mit hoved. Hvad du siger? Satan i helvede. Der løber vand i kælderen! De drukner! Og hvad er de bomberne? Alle de bomber, ikke har fået vand på. Søster Teresa, tror de, Gud har tabt en blyant? Ja, det tror jeg. Kommer vi så op i himlen? Ja.
프레데릭이 자네까지 도착하지만 Hører du, Rigmor? Rigmor! 너무 늦어버렸죠. Så fjerner den vandet. Rigmor! Rigmor! Jeg råbte af hende. Fordi jeg ville ikke være så spise op. Det var det sidste, jeg gjorde. Er der en, der hedder Eva der? Eva er her jo ikke mere. Hvorfor er hun her ikke mere? Jeg tror, hun gik hjem. 영화 폭격은 2차 세계대전 당시 덴마크에서 벌어진 카르타고 작전 배경의 영화인데요. 항상 다수를 위한 소수의 희생이란 명목이지만 그 피해는 언제나 현실을 선택할 수도 없는 일반 시민들의 몫이었습니다. 지금도 벌어지고 있는 끔찍한 전쟁의 비극을 각자의 시각에서 생생하게 느낄 수 있었던 넷플릭스 영화 추천드리며 오늘 영상 마치겠습니다. 시청해주셔서 감사합니다. 구독과 좋아요, 알림 설정 꼭 부탁드리겠습니다.